I Human Brain Project laver vi banebrydende forskning i nervesystemet, informations- og kommunikationsteknologi, robotvidenskab og kunstig intelligens. Fordi vi er finansieret af den europæiske union, må vi kun udføre ikke-militær forskning. Men noget af vores forskning har potentiale for såkaldt dual use og kan have militær interesse. Dual use af forskning er, når forskning og innovation beregnet for civil brug også kan bruges til militære formål. Historien har vist, at videnskab og teknologi, som oprindeligt var tiltænkt civil brug, har bidraget til nye militære innovationer på måder, der ikke var forudset. På samme måde er de fleste af os brugere af og afhængige af teknologi, der stammer fra militær forskning, fra stor til lille skala. Det er svært at sikre, at vores forskning ikke kan bruges til militære formål. Vi kan ikke kontrollere, hvad der sker, når den er offentliggjort. Eller måske ved eller indser vi ikke, at den har potentiale for dual use. Er det vigtigt, hvordan forskningsresultaterne bruges og af hvem? Hvis det er, hvad bør vi gøre ved det? Vi vil gerne vide, hvad du mener, og hvordan du har det med forskning, der har potentiale for dual use.